Og velkommen til den her video. I dag spiller Fortnite, og vi har igen min datter Tristan med. Hej. Så der har vi den her dag. Meningen var, at det kun skulle være en farming-kanal, men det er lige gjort nu. Ja, du hedder faktisk også Farming Oliver. Ja, jeg farmer Oliver, men det er jo lige godt. Ja, det skal Jeg kender det en, der hedder Farmer godt Nikolaj. Han har en YouTube-kanal, der hedder Farmer Nikolaj. Og han har både spillet Roblox og Fortnite og farming. Burde vi... Og bare lige med i går, ikke? Har jeg ikke spillet Fortnite i gud ved hvor lang tid, og min computer er ikke særlig god. Så jeg hakker eller spiller rimelig dårligt, så er det derfor. Hvad? Jeg er ikke særlig god, for jeg har ikke spillet særlig god. Min computer bliver virkelig heller ikke det bedste. Min computer er ikke det bedste, og det er jeg virkelig heller ikke. Jeg er heller ikke. Jamen, jeg har du ved godt, jeg er noobskin, du ved godt. Men man kan lave noobskin også. Ja. Ting karakter, ting ding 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 ding. Og hvis I synes, jeg lagger meget, så er det bare det. Jeg har lækker virkelig også. Så må de leve med det. Ja, det flyver man. Er man egentlig begyndt at flyve hurtigt? Ej, jeg hakker. Ej, og det var helt så meget. Jeg fik en really good Tasha. Den er god. Nej, den er mit derovre. Nej, jeg har så meget, jeg ved ikke. Du er ikke død i det. Nej, men det gør jeg jo lige om lidt, for jeg kan jo sige... Altså, alt er jo meget hurtigt, når det er, jeg er vant til. Ting, ting, ting. Men jeg håber, at folk de kommer til at kunne finde vores kanal. Og der er en grund, til, at jeg ikke spiller Fortnite. Det er fordi, jeg hacker så utrolig meget. Jeg lagger så utrolig meget. At jeg simpelthen, jeg kan ikke spille. Kan du godt bare lige være med i den her video? Jo, men Oliver, jeg kan. Jeg har uanset hvad. Jeg lagger uanset hvad. Ved du godt, min skin skal først farve, når jeg healer op, Oliver. En led. Jeg min skin skifter farve, når jeg får liv. Gør det? Mhm. Sejt. Der er en, der tager min bil. Hakker utroligt.
det er ikke noget med, hvis man kaster en shield bubble ude i stormen, så kan man være derude. Jo. Og det var, hvad kan du forkert uden mig? Pelle, prøv lige at heal. Den er god. Det kan jeg, jeg har ikke det som liv. Vent lige. Det lyder som om der er en, der er ved at heal. Ja, det er der også. Der er en, der healer sig lidt. Kom, vi skal køre. Jeg hakker så utrolig meget. Er du med i bilen? Nej, det kan ikke. Det er svært. Vil du have det? Det er svært overhovedet på. Jeg har slet ikke spillet i de langt, så jeg aner. Har du ikke spillet i den her spil? Overhovedet ikke, jeg har spillet. Det er ikke, fordi jeg lægger den meget. Det er ikke lækkert. Sidst jeg spillede, det var... Og det var også sidst jeg spillede, det var inden man kunne designe biler. Så har jeg ikke spillet siden. Siden dengang, man kunne designe biler, så nu har jeg spillet. Chucksplash. Prøv at kaste en chucksplash på mig. Noget du har set det? Jo, det gør jeg. Ja, det skal du gøre. Det kan jeg ikke. Jeg hakker mig. Der er en eller anden bold. Der er der. Skal vi tage ham? Ja, skyd ham. Jeg tager ham ind i med bilen. Jeg hakker, og jeg kan ikke komme væk. Nå, Trille, vi spiller vores skud for det. Ja, jeg dør også. Trille, kom med, kom med. Kom med. Nå, kom nu. Og jeg ramte den på bilen. Jeg døde. Det kan jeg godt, Oliver. Det var du har dem. Jeg synes også farve, når jeg mister liv eller noget, så jeg er totalt gift. Vi runder bare videoen af her, Trille. Vi ses. Bye bye.